Så er de ved at spise færdigt. Jeg har fået kommet ind ad døren og skiftet tøj. Jeg har det på den der app. Med den der shopkredit 30 dage, så de har ikke trukket deres penge nu. Så må gerne kan helst have, at de bare trækker dem selv. Jeg ikke selv skal gå ind og betale. Så om det ikke trukket nu, klokken snart 1. Så må jeg lige vente på kl. 4 i, men efter klokken 7 i aften, så må jeg selv gøre det. Klokken 7-8 i aften, så må jeg betale. Så skal jeg bruge det der, for det er alt for rodet med så mange forskellige. Hvis man handler 7 forskellige ting, jeg løber en måned, så er lige pludselig 7-8 små betalinger rundt omkring på alle mulige dage. Og skæv afdrag på sådan noget, og gebyr og alt muligt. Så skal man betale 20 gange 20 ting på måned, i stedet for bare lige betale den første. Så det er alt for ude for mig her. Så man kommer snart 1. Min store shopkredit har sat tilbage til 4 måneder. Det var lidt over 660, men jeg har lige købt 200 kroner nu. 200 divideret med 4, det er jo 50. Så det er jo så 700 nu. Med at bruge mine ekstra YouTube-penge resten af året, for simpelthen at få betalt det ned. Der bliver også nødt til at ske noget med vejret, for jeg kan ikke blive ved med at sidde i 30 graders varme her. Kan det godt, men så skal jeg have et par 1000 kroner ekstra at bruge. Det er så onsdag dag, så det bliver nærmest 30 grader varmt. Det er næsten mange dage, så 28 derude, så er der 32 herinde, jo. Og 25-26 om natten og så. Det hjælper mig at komme igennem dagen, og nu har jeg frisk brød. Jeg har kudt cola og alt muligt. Nu skal jeg lune frikadelle med koldt kartoffelslag. Jeg har købt vindruer 10 kroner. Jeg har købt sådan en til weekenden, jeg kan spise sådan en. Rejeost og pålæg. Der er cola og chips til sent i aften og sådan. Slik, jeg kan ikke spise mere slik, for jeg får dårlig mave af det. Og spise det der flips og kiks. Jeg skal ikke have slik i aften da. Så